trækker flere gæster, og den her serie tv-serie, der hedder Vikings, den har jo altså også fået skabt international opmærksomhed omkring de her nordiske søfarer, der tog på plyndringstogter i Europa. Og nu har vi fået besøg af to af dem, som også i den grad er med til at holde historien om vores vilde forfædre i live, nemlig Lasse Holm og Tonny Gullev. Godmorgen til jer begge. Godmorgen. I har begge skrevet flere bøger om vores danske vikinger. Hvad er egentlig jeres bud på, hvorfor vi lige pludselig er blevet så vikingeglade? Der har vi vel altid været, men det er som om, det lige har fået sådan en ekstra opblomstring i de her år. Hvad skyldes det, Tonny? Altså, jeg tror personligt, at det skyldes flere ting. En af dem er fascinationen af vores egen indre viking med at hvis vi ikke rigtig ved, hvem vi er, så, hvor vi kommer fra, så ved vi heller ikke, hvem vi er. Derfor er fascinationen med at søge lidt tilbage i historien for at finde ud af, hvem er vi egentlig? Hvor stammer vores rødder fra? Mm. Og det er jo så blevet et spørgsmål, som bliver endnu større og endnu bredere i og med, at der sker så mange ting ude i verden, som også påvirker Danmark. Med flygtningsstrømmen, der kommer til Danmark, hvor man så måske får en større lyst og sult til at vide, hvem er vi egentlig selv som nation og som folk? Så du tænker simpelthen, det er fordi, vi interesserer os for samfundet omkring os, og også for at forstå, hvilke hvad vi selv er rundet af, hvilke, at vi ser tilbage. Hvilke stoffer er selv lavet af, og netop den der skal vi forstå, hvem egentlig er, og bliver nødt til at se, hvem vi var engang. Men Lasse, der er jo masser af historiske perioder, som er enormt interessante, når vi kigger tilbage. Ja. Så hvorfor er det lige vikingerne lige nu, som er særligt i fokus? Ja, jeg begyndte jo at skrive om det gamle Rom, så der er jo i hvert fald også noget godt gods der. Men vikingerne er jo os. Altså det er jo, som Tonny siger, så det er jo noget med at se tilbage og finde ud af, hvor kommer vi fra. Og altså den der tanke om, at vores lille pacifistiske land, for bare 1000 år siden, så var det altså en nation, hvor vilde mennesker sejlede på skibe til stor fare for dem selv i øvrigt også, over åbent hav for at komme til andre lande og plyndre dem og tage godset med tilbage. Og vi skal ikke heller være blinde for, at Danmark var et ufatteligt fattigt land, før det her vikingetog der begyndte. Og så sejlede vi jo ud og tog vores rigdomme for andre og tog dem med tilbage. I dag er Danmark et af verdens rigeste lande. Men det blev jo faktisk grundlagt dengang. Det har blevet forvaltet godt op igennem historien af fornuftige konger og regeringer. Men det lagde faktisk grunden til den rigdom, som vi sidder på i dag. Fordi vi har jo ingen naturlige ressourcer i Danmark, som vi kan fare ud og sælge til nogle andre. Det eneste, vi har, det er vores menneskelige ressourcer. Og så det, vi har bygget op gennem generationer. Og det startede altså dengang. Tonny, din egen sådan helt personlige fascination, hvor tog den fart? Den tog allermest fart, da jeg faktisk begyndte at grave mig ned i stoffet og fandt ud af, at der ikke er ret mange, der ved ret meget med helt stor sandsynlighed og sikkerhed. Så begyndte jeg at researche mere, så kunne jeg godt se, at det blev omfattende det her. Du siger det, men der var ikke mange, der ved særlig meget. Hvorfor egentlig ikke? Altså, vi ved jo mange ting. Ja, men det man som regel ved noget om, det er noget, man har fundet arkeologisk. Men deres materialer var jo træ og uld, så det er jo gået til. Så der er ikke så mange spor fra vikingerne? Nej, det er der ikke, men der er mange beskrivelser af dem, men de stammer jo igen fra andenhåndsbeskrivelser fra udlandet af. Og det stammer jo fra kristne, som munke især, der skriver ned om asetroende vilde vikinger, der slår dem ihjel i hobetal. Så deres objektivitet er måske en anelse svær at komme ind på, men det gør det ikke mindre spændende. Og da jeg så først dykkede ned i det og fandt ud af, okay, det var spændende der, så blev jeg ligesom hængende der, fordi jeg kom også fra en anden genre, ligesom Lasse gjorde. Det var meningen, at jeg skulle skrive én bog i min serie om Danmark, og så nu er jeg ved at skrive på nummer 4 i serien. Og du er ligesom blevet i vikingerne? Ja, det er, det må jeg indrømme. Det er et fantastisk univers. Også fordi det var så stringent i Danmark. Men Lasse siger, at de var jo super fattige, forstået på mange måder. De havde mange børn, og hvis de overlevede, så var det den ældste søn, der arvede gården, og resten de skulle så enten være huskarle eller tage på lejeophold andre steder, eller tage på togt, da de kunne det. Ja. Og så mange af dem tog på togt, og da så kom udenlands, så var det helt bare så stringent i Danmark, med at man skulle virkelig passe på, hvad man lavede, fordi der var noget, der hed blodhævn, og det tog de altså alvorligt. Når man så kom udenlands, så der var galt ingen regler. Så var det bare så var det frodende den vildes lov. Det var frodende vildskab og plyndringer og voldtægter. Ja. Ej, det var det ikke kun. Der var også handel og mange andre gode sager involveret i
i deres togter til udlandet, men de havde ikke de her bånd, stramme bånd, som der var derhjemme. Dem havde de ikke i udlandet. Lasse, en del af vikingernes, hvad skal man sige, popularitet lige nu, kan nok også have en del at gøre med den tv-serie, vi nævnte tidligere, der hedder Vikings, fordi den høster jo store roser og har store følgere, når man kan streame den på HBO. Men det var faktisk også et af de afsnit, som ligesom som satte dig i gang og gjorde dig også enormt interesseret. Men så fandt du også ud af, at meget af det, som bliver vist der, det er faktuelt altså helt nede i kloakken, ikke? Det er helt skævt. Jo, helt nede i kloakken, det er jo så meget sagt. Fordi, netop som Tony siger, vi ved jo ikke ret meget om, især ikke om, hvad der foregik i Skandinavien, fordi ingen skrev det ned dengang. Man havde et skriftsprog, som var runerne, men det brugte man til at sende korte beskeder til hinanden, eller til at skrive på sten til eftertiden. Det her med at skrive ned sådan grundige krønninger om, hvad det var, der foregik, det brugte man slet ikke. Den eneste grund til, at vi har historie fra Danmarks historien så tidligt, det er jo Saxo, en katolsk munk, som kom til Danmark, og så satte sig til at skrive de her historier, som man havde fortalt hinanden gennem generationer. Og så har vi oldtidssagerne, det er jo også nedskrevet af kristne munke. Og det er sådan set de eneste kilder, vi har til at vide, hvad der foregik i Danmark i den tidlige vikingetid. Men hvor er det, de går galt i byen i tv-serien Vikings, sådan som du har set det? Der er nogle helt klare ting. For eksempel så gør de Randar Lodbro, som jo er hovedpersonen i de første tre sæsoner, ham gør de til bror til Rollo, som også er en virkelig person. Men når man så tjekker efter, så er der altså 60 år imellem, at de to blev født. Så det er jo nok ikke den samme kvinde, der har født dem. Så kan man sige, at de kunne have været halvbrødre. Men det var de altså ikke. Den ene kom fra Danmark, den anden kom fra Norge. Så lige der er de altså... Men jeg tror egentlig ikke, at det er, fordi de ikke har vidst det. Jeg tror, det er, fordi de helt bevidst har sagt, det vil være en god historie at have den her broderstrid ind over. Så nu tager vi de her to. Ja, de har taget så mange kreative friheder. Ja, men det er jo spændende alligevel. Ja, I er fanget jo. Det er jo vældig velproduceret og altså virkelig flot lavet. Men jeg vil så også sige, at sådan efter sæson 3, det var ret tydeligt, at der havde de regnet med, at den skulle slutte med, at hovedpersonen Randar Lodbro døde. Og det gennemførte de også. Men så var det blevet så stor en succes, at de fik en sæson 4, og nu en sæson 5. Altså, og de kører derudad, og historierne bliver mere og mere opsplittet, og har mindre og mindre med virkeligheden at gøre nu. Hvis nu du skal bare lige sætte os en lille smule ind i det, som alle os, der ikke har set hele Vikings-serien... er der nogen, der ikke har det? Ja, det er der dog så alligevel. Men det er bare, fordi nu nævner du Ragnar Lodbro, ikke også? Og Lodbro-sønnerne er jo faktisk også dine hovedpersoner i din trilogi her. Ja. Hvem var de her mænd? Randar Lodbro, han er en legendarisk viking, måske den mest legendariske af dem alle sammen. Og han er en af dem, som Saxo har fortalt rigtig meget om. Ikke? Ja, han er her i stregtegning. Ja, det er glimrende. Det er jo savnet hvad hedder hun nu? Kom nu, Tony. Det er jo 80 år før min periode. Det er et savn, hvordan Randar Lodbro finder sin kone. Han siger jo til hende, at hun er den skønneste kvinde i landet. Kraka. Hun er den skønneste kvinde i landet. Og det hører han så nogle rygter om. Så sejler han til det sted, hvor hun bor. Og så giver han så besked, at hun skal komme ned og møde ham. Han er jo kongen, så det vil være en stor ære for hende. Men hun skal være... Hun må ikke være nøgen, men hun må heller ikke være påklædt. Hun må ikke være mæt, men hun må heller ikke være sulten. Og hun må ikke være i selskab med nogen, men hun må heller ikke være alene. Og den her kvinde, hun, skøn som hun er, så er hun også meget intelligent. Så hun finder løsningen på den her gåde, ikke? Og så kommer hun klædt i et fiskenet, og hun kommer i selskab med sin hund, som jo ikke er en person, og hun har bidt i et løg, så hun er ikke fastende, men hun er heller ikke mæt. Ja. Flygtig pige der. Flygtig pige, og så gifter han sig med hende og får fire sønner. Han havde en søn i forvejen, en Bjørn Jernside, som han har fået med Adgert, som er sådan en skjoldmø. Og så får han altså nogle flere sønner med hende. Og så er der altså et helt dynasti der. Der er et helt dynasti, og de er indbyrdes uenige, og de er alle sammen oppe at toppes. Og faren, han kan jo ikke have, at hans sønner er ved at blive mere berømt end ham. Så derfor så tager han alene til England med en lille flåde på tre skibe for at erobre landet, da han hører, at de har planer om at sejle til England. Så fortsætter det. Jamen, det er så godt. Ja. Men vi skal bare lige nå at høre, Tony, fordi du har så Palnatoke som din hovedperson.
Og han er jo også sådan lidt af en legende. Han er den mest største legende. Det er der så splid omkring. Det ved jeg nu snart ikke. Ja. Palnatoke, han er en fynsk sagnfigur, faktisk, ja. Som efter sigende skulle have eksisteret. Det er det tætteste, man kommer på en person, der eksisterede, det, når de får lavet et savn omkring sig for den tid. Og han hedder Palnatoke, og han var en meget krasbørstig herre. Han er faktisk fortælleren i mine bøger. Sådan. Og han fortæller jeg-form, som man virkelig kommer ind under huden på, hvor krasbørstig en herre han er. Og han er faktisk den, der har lagt årsagen til Vilhelm Tells historie om den med æblet, for den laver han. Okay. Og han gør det, fordi Harald Blåtand nøder ham til at gøre det. Han er en fantastisk bueskytte, Palnatoke. Så Blåtand siger, hvis du er så dygtig, så kan du skyde et æble ned for din søns hoved. Det gør han så. Men han tager 3 pile, når han gør det. Okay. Og så da han har skudt et æble ned for sin søns hoved, så spørger Harald Blåtand, hvorfor skulle du bruge 2 ekstra pile? Så siger Palnatoke til Harald Blåtand, hvis jeg mod forventning skulle have misset, så var de 2 næste pile til dig, Harald. Sådan. Det er tæt, man kommer på et... Tusind tak, fordi I ville fortælle om jeres fascination af vikinger, og så må man jo altså ned i jeres bøger, hvis man vil have en noget mere sandfærdig udlægning end den Vikings leverer. Gerne, tak for besøget. Meget gerne. Ja. Og ved en tur over til Lone Seier.